Solo que es poca. Ikke gå ind før tiden, når du flipper med bagene. Play. Thank you.
Godt play. Hvad er undgå at spille lige i okay med. Kom ud efter retur. Godt arbejde. Lukas. Okay. Thank you.
for en gang. Kom ind. Oliver. Sådan. Godt. Godt sving. Flot. Lang vej nu, lang vej nu. Fokus. Lille sving på. Okay, bliv. Thank you.
Sparkspillet. Sådan. Ikke gå for tidligt ind. Husk at komme ud efter retur nu. Paras Pejan Sali, Spodaj, Ljubicu Rekom Nikom, Paras Pejan Sali, Ljubicu.